Hallo, hallo. Er der hul igennem? 3, der kigger med. Vi er i gang. Er I med? Og jeg kan se, Katja, hun er med. Godt, Katja. Du var jo lige i tvivl, om du kunne nå det. Fedt, du er med. I må gerne skrive hernede i kommentaren. I må gerne give nogle thumbs up, nogle hjerter og noget, så vi kan komme i gang med liven. Jo flere vi er på, jo hurtigere kan vi komme i gang med at vise svarene. Og jeg var lige oppe og slås med, stativet, så det var derfor, jeg lige kom lidt for sent på. Og det er også derfor, mit hår, det ligner, jeg ved ikke hvad. Det må I leve med. Det er tøjet, vi skal kigge på, så jeg tænker, det går helt sikkert nok. I var sindssygt seje i går til at få en masse med. Vil I ikke gøre det igen? Få nogle folk ind og se det her børnetøj. Der kommer nyheder. Der kommer lidt matchende voksentøj. Ikke så meget, men lidt. Og så kommer der nogle rigtig, rigtig gode tilbud, som jeg håber, I vil hjælpe med, så vi kan få ryddet op i nogle af de her børnestyles. Og så kommer alt det nye, Liberty børnehalløj her, som jo bare er sindssygt blødt, og som er lækkert at have på. Så jeg håber, I er klar. Jeg håber, I er dankortet klar, fordi vi fik børnepenge i går, så det er da vel helt i orden at bruge lidt på børnene i dag, tænker jeg. Og jer, der ikke har fået svar på jeres beskeder fra i går, jeg er i fuld sving. Lige med afbrud af, at jeg lige kører den her live, og ellers så går jeg i gang med at pakke igen. Så fortvivl ej, det skal nok komme. Men vi skal have logget nogen ind og se den her børnetøjs live. Så få nogle folk skrevet hernede, nogle mødre, der godt kan lide noget lækkert børnetøj, og nogle gode tilbud, fordi det er det, vi skal have. Så fortæller jeg lige imens, hvordan vi gør det her hos os. Når I ser en style, så trykker I på, eller så skriver I hernede i kommentaren, nummeret og hvilken størrelse I gerne vil have. Hvis jeg siger jeres navn, så har I fået den, og så er den reserveret til jer. Og så skal I efter liven sende mig en besked, hvor I skriver, om I gerne vil afhente den her i Ansager, afhente den i Grænsted, afhente den i Tistrup, afhente den i Hejnsvig, eller om I skal have den sendt. Det koster 39 kroner, hvis man skal have den sendt. Yes. Og jeg pakker umiddelbart lige her bagefter. Yes, jeg kan kun anbefale, jeg har fået yes-syge i dag, så jeg siger yes hele tiden. Jeg kan kun anbefale både til voksne og børn, det her ribstof, det er fantastisk og på, det er åndbart, og det er vildt lækker blødt at rende i. Og det samme med Alma-modellerne, det kender I, det er så blødt og så lækkert, og så er det utrolig slidstærkt, både vaskemæssigt, og det fnuller ikke og alt muligt, det holder sindssygt godt. Mine børn elsker at have det på, og mine niecer elsker virkelig også at have det på. Jeg har faktisk en niece, der nærmest ikke går i andet end de her Alma-kvaliteter fra Liberty af. Men vi skal have nogle flere med, piger. Ja, de er fine i størrelsen. Det er Liberty. Jeg synes måske, Libertys børn er lidt lille i størrelsen. Jeg har ikke jordens største. Jeg ved godt, at min søn han er stor i størrelsen. Men min datter er ikke, og jeg synes altså alligevel, at der er noget af det, hun hopper op i størrelse. Men det kender I selv bedst. Det er mest, når vi kører i de her Alma-kvaliteter, hvor det sidder godt til. I selve ribben her, der synes jeg ikke, det er galt. Der synes jeg, der er rigeligt med plads i det i hvert fald. Men godt, piger. Tryk på hjerterne undervejs. Vi plejer godt nok at være over 100. Jeg synes ikke, der er så mange, der kigger med, men nu var vi jo også live i går. Kan I lige give den gas på hjerterne og dele og alt det her. Tag nogen, skriv der er børnetøj, lav nogle kommentarer, fordi så får vi altså godt gang i liven her. Først og fremmest så kan vi starte med den, jeg stod i går, fordi der kører vi lige videre på numrene, og den har nummer 28. Det var kjolen, jeg havde på i går, koster 300 kroner. Nu har jeg den på i den her udgave, i stedet for, jeg synes, den er fantastisk i den orange. Men altså, i går stod jeg i den brune, der den æderspark med også flot, og det synes I også, den var. Der er 3 i medium tilbage, så hvis du gerne vil sikre dig den her i den brune, så skal du altså trykke nummer 28 nu. Og jeg har kun lige 3 i størrelse medium tilbage på den her stribede, sindssygt flotte kjole. I den brune og den sorte er den i bunden. Hvis du gerne vil have den i stedet for i den, der også, jeg synes de alle sammen er fine, jeg skal have en af hver. Hvis du gerne vil have den, hvor den har den her marineblå i stedet for, og den har den rustrøde, hvor den jo også er sindssygt flot, så skal du trykke nummer 29. Og jeg har small, medium, large og en enkelt i XL tilbage på den. Så der er altså alle størrelser endnu på nummer 29, og den koster selvfølgelig også 300 kroner. Og det, der er fedt ved det her, det er lige om lidt, så kommer alle børnestylesen, så du kan sådan set mix og match, så du matcher dine børn. Det synes pigerne er helt vildt sjovt. Det gør mine piger i hvert fald, eller min pige. Når jeg siger mine piger, så er det fordi, jeg har også
Jeg har jo også 2 tøser niæser, og det er jo selvfølgelig også lidt mosters og fasters piger, ikke? Nej, jeg har 3, for jeg har da også lille Ane. Sludder, der er 4 piger i alt i vores familie. Nummer 30 her, det er den, jeg står i. 300 kroner for den. Small, medium, large og XL, så også alle størrelser repræsenteret i den stadigvæk. Og der skriver du nummer 30, hvis du vil snuppe den. Jeg kører det hele igennem, og så kører vi simpelthen et race til sidst, fordi ellers så tror jeg, det bliver for svært at få det til at hænge sammen. Så hvis det er sådan, man sidder og tænker, den vil jeg gerne have haft i voksenkjole, så kører vi lige tilbage til sidst, og så repeterer vi dem lige igen, så I ved, hvad I har fået. Så starter vi lige med et tilbud her på børnestørrelsen, og det er den her Melissa Frill, som er den sødeste, og når det er Melissa, så er der 50% bomuld i, så det er lækkert åndbart og lækkert at have på. Det er det også, det andet, men det er jo polyester. Men det her, det er altså bomuld på nummer 31. Jeg har den størrelse, og nu kommer det tekniske, for nu skal jeg sige alle de her størrelser. 86-92 har jeg en af, så har jeg 98-104, 2 stykker den, 110-116, 2 stykker den, 122-128, en af den, 134-140, en enkelt af den, og 146-152, en enkelt af den. Jeg satte den ned til 75 kroner, den kostede 250 før, så man får altså den her søde lille leopard, som jo er tidsløs, bluse fra Liberty, som er Melissa Frill. Den får du til 75 kroner. Jeg havde alle størrelser var repræsenteret. Du skriver nummer 31, og du skriver den størrelse, du gerne vil have i den. Ulla, du vil gerne have en 110, og det får du. Snuppet til dig. Rikke Hein en 110. Så er, 110 allerede udsolgt. Mathilde Melgaard, den er udsolgt. Jeg har den tilbage i de andre størrelser, altså 86-92. Jeg har 98-104, jeg har 122-128, 134-140 og 146-152 er tilbage. Bitten Helleberg, jeg snupper en til dig. Ja, og så skal jeg lige være med. Line Pilegaard, jeg snupper en til dig. Jeg snupper en til Michelle Bak, eller 2. Det starter da mega godt, det her. Der er kun en tilbage i 146, 152. Det er den eneste, jeg har tilbage. 146, 152, altså den største størrelse, er der en enkelt tilbage i. På nummer 31 her til 75 kroner. Så hvis der er en, der lige sidder og tænker, den snupper jeg, så skal I være så velkommen. Den er i hvert fald klar nu. På nummer 32 har jeg så den lille kjole, hvor den har den her sweat hoodie. Den er der også nogle af jer, der har i voksen. Der har jeg sat ned til 100 kroner. Jeg har for størrelse 86-92, jeg har 98-104, jeg har 110-116, jeg har 122 og 128. That's it. Den er ikke større end det tilbage. Så der skriver du nummer 32, og du skriver din størrelse. Altså fra 86 op til 128 har jeg tilbage den. 100 kroner for den her lille fine kjole, og igen i Melissa kvaliteten, så der er bomuld i kjolen. Mathilde Melgaard snupper en. Jeg har taget en til dig, Mathilde. Johan, jeg snupper en til dig. Ja, tak. Og Ulla, jeg snupper 2 til dig. Ulla Palm. Og hvad var den anden? Det var den lille, du skulle have. Ja. Godt. Ikke flere på den, eller hvad? Det var den her 32 til 100 kroner. Jeg har en enkelt tilbage i 86-92. Jeg har 4 tilbage i 98-104. Så har jeg ikke nogen tilbage i 110-116, men 122-128. Der har jeg også lige 3 tilbage. Du skriver nummer 32, hvis du vil snuppe det. Så kommer vi til noget, som alle nærmest kan bruge. Det er de her Alma leggings i bare helt almindelig sort. Den er til 150 kroner, og det er en, vi altid har på basis. Og den er selvfølgelig repræsenteret i alle størrelser. Der skriver du nummer 33, hvis du skal snuppe den.
og den passer jo perfekt. Altså, de er så tætte, at du kan sagtens bruge dem som bukser til ungerne. Det render min datter i dem som. Og de er simpelthen det blødeste smør. Så når de første af dem her på, de er også geniale lige nu til under flyverdragter og sådan noget. Fordi lige nu, der kan man ikke have så meget på. I hvert fald vores, de er meget ude, vores børn i børnehaven. Og der er det bare genialt at have under det her. Nummer 33 skriver du, og du skriver din størrelse, hvis du skal snuppe et par. Heidi Hansen. Carstensen, jeg snupper et par til dig i den største størrelse. Godt. Ja, der er nemlig tøj til ungerne i dag, så det er lidt specielt, fordi det plejer jo at være voksenstørrelser, men nu er det her. Leggingsen i den her lækre rib-kvalitet, som jeg står kjolen i, den findes selvfølgelig i alle 3 udgaver. Du skal skrive nummer 34, og her nævner jeg ikke alle størrelserne, for alle størrelser, der er repræsenteret i det næste, jeg viser nu her. 34, hvis du skal have den i den her. 32, Mathilde Melgaard. Den er ikke i den størrelse, som du siger. 34 her, det er leggingsen i den her rib-model. Du skal skrive 34, hvis du skal have den i den navy blue. Du skal skrive 35, og selvfølgelig din størrelse, hvis du skal have den i den her lyse farve med sort. Og hvis du skal have den i den, jeg står i, så skal du skrive nummer 36. Alle størrelser er repræsenteret, altså fra 86 op til størrelse 152. I serien, der findes også, små t-shirts. Der findes både med kort og med lang ærm. Og her kommer de korte. 37, hvis du gerne vil have, den her lyse farve. Hvis du gerne vil have den i den, jeg står i, så skriver du 38. Og jeg glemmer at sige prisen, piger. Og hvis du skal have den i den her, så koster de, eller så er det nummer 39. Jeg roder i det i dag. 150 for t-shirterne stykket. Og for leggingsene her, der skal du også give 170. Det glemte jeg at sige. Sorry, piger. Det er vist ved at være weekendtid. Vi kører et lille tilbud ind imellem her, fordi ellers så skal jeg tilbage på sporet her. Jeg bladrer lige. Det er ikke sådan, når man er blevet gammel og vrøvler. Ej, okay. Jeg skal lige have alt det her med. Nå, nummer 40 her, der har jeg lige 2, 3, 4 har jeg tilbage. 75 kroner, det er den lille buks med lommen, som passer super fint til også de her stribede halvøjer. Johan, du skal lige have et par sorte leggings. Det får du lige lov til at få. Det var nummer 33. Det er snuppet til dig, Johan. Jeps. Nå, 40'eren her, som er den lille buks. Den her, som også findes i voksen, der hedder Alma Pant. Den findes også i børn, og er så den her Melissa kvalitet. Så der er altså 50% bomuld i. Jeg har 2 i 86,92. Jeg har en enkelt i 122,128. Og jeg har en enkelt i 134,140. Sat dem ned til 75 kroner. Den koster normalt 250. Så skarp pris på den her, buks. Du skal skrive nummer 40, hvis du skal snuppe den. Jeps, Pernille Rubin. Den er der ikke i den størrelse, du skriver, Pernille. Den er ikke i 98. Michelle Bak. Snuppet et par til dig, så er den udsolgt i den. Og Jonna, jeg snupper 122'eren til dig. Ja, tak. Lotte, den er væk i 128, den nåede. Den er kun tilbage i den, der hedder 86,92, den her til 75 kroner, og det er nummer 40, hvis der er nogen, der vil snuppe den. Yes, nummer 41, det er så de langærmede t-shirter i den her. 40'eren, den er væk, piger. Jeg kan se, I vælter ind med bestillinger. 40'eren er væk, medmindre du skal have den helt lille størrelse. Mathilde Leo, den vil du godt have. Yes, den finder jeg lige til dig. Mathilde, det er 32'eren. Den har jeg ikke. Hvorfor den sidste
Jeg har en Leo bluse. Det er den, jeg har tilbage. Jeg har ikke det andet der, Mathilde? Det er ikke Leo kjolen, det er Leo blusen, jeg har tilbage. Ulla Palmbak. Jeg snupper en til dig. Af nummer 40. Så er der altså kun en tilbage i den, der hedder 8692. Nå. 41'eren her, det er så den langærmede bluse i stedet for, som jo også er i alle farverne. 170 kroner. Du kan få den i den her, du kan få den i den her på 42, og du kan skrive 43, så får du den i den med det blå i stedet for. Så 41, hvis du skal have den i den brune sort. Den er ret klassisk, den her. Så er der den model, jeg står i, 42, og så er der nummer 43. Alle størrelser repræsenteret koster 170 kroner. På den serie kan du også få, jeg skal ind til at bladre i dag, Stine Duborgs sidste 40, den får du lige. Dejligt, så er vi hjulpet af med den nemlig. Og det stribede her, det tager jeg lige og kører forbi. Så er der alle, den her serie er selvfølgelig også lavet i t-shirter til os voksne. De er altså ret fine, og de er sindssygt. Lige nu vil jeg ønske, at jeg kunne smide en ud i hver stue, så I kunne mærke det. Det er så lækkert at have på, og det er fedt indunder. Man kunne godt have en habitjakke eller noget på til et par jeans. 44, hvis du skal have den med den blå rustfarve. 45, hvis du skal have den i den, jeg står i. Og 46, hvis du skal have den i den sorte. Den koster 200 kroner, og jeg har small, medium, large, XL i alle repræsenteret. Jeg er XL i det, fordi det sidder altså godt til, selvom det giver sig. Og jeg vil i hvert fald helst have, at der er lidt plads i det. Men det er smag og behag. Vi kører videre med børnetøjet. Det er bare lige så I kan se. Det er altid lidt svært. Der er ikke stribede kjoler, nej, Line. Den er ikke lavet til børn. Jeg spurgte om det samme, da jeg så kollektionen. Jeg synes, det er sindssygt ærgerligt, at de ikke er lavet til børnene. Men det er der altså ikke. Der er lavet de der sæt, og that's it. Men hvis nu man havde en lille spændsjer, ikke, til ungerne, det har jeg i hvert fald tænkt, at Agnes skal have. Hvis man havde sådan en cowboy-spændsjer, så er det altså ret fedt at lave det her indenunder, og så køre sættene sådan. Men det er selvfølgelig smag og behag, om børnene gider det. Men jeg synes, det kunne være sindssygt fint i hvert fald. Så det overvejer jeg lige, om jeg ikke kan logge Agnes i. Så kan man jo godt matche lidt alligevel. Men det er sindssygt ærgerligt, at de ikke er lavet i kjolerne i hvert fald. Godt. Så kører vi videre med et tilbud, fordi på nummer... Ej, ved I nu, hvad jeg roder i det i dag? Det må jeg altså undskylde. På nummer 47 her, der har jeg lidt tilbage af den her udgave af leggingsen, hvor den har det her Army leoprint. 50 kroner, jeg har 2 i 86,92, og jeg har en enkelt i 134,140. Så der skriver du nummer 47, hvis du vil snuppe 86,92 eller 134,140. Du får dem til en 50'er. Mega skarp pris, synes jeg. Jeg har den også i bare helt ensfarvet grøn, og der skal du skrive nummer 48. Der har jeg 86,92, 98, 104, 110, 116, 122, 128 og 134, 140. Så der har jeg lidt flere størrelser. Yes, jeg snupper til dig, Michelle Bak. De er snuppet. Og Christina Louise Sandholm, der er 47, den er væk i den størrelse. Jeanette Ågaard, du kan lige få den sidste her. På 47, så er den udsolgt. Dejligt, piger. Jeg skal se nummer 48. Der skriver Rikke Hein, og hun gerne vil have den, der hedder 110. Den fik du, Rikke. Og Johan, den er væk. Den du skriver, Mathilde, den er udsolgt. Jonna. Jeg snupper et par til dig. Ja. Stine Duborg, du skriver 43 i 104 og 192. Altså i dag kunne det have været rart. Stine, hun var hjemme på ferie, kan jeg godt mærke på det. Men sådan er det. Stine Duborg, en 104 og en 100, yes. Snuppet til dig 43. Vi går videre, og jeg tager Claus Christiansen, en 48 i 122, ja.
Den er snuppet. Claus, til dig. Så er der Ulla, hun vil gerne have. Ulla, jeg har ikke 110'eren. Vil du så stadig have? Vil du så stadig have den? Jeg har den, der hedder 8692, men jeg har ikke 110-116. Den her 48, den har jeg tilbage i 8692, 98-104 og 134-140 er der tilbage, hvis det er. Og det er altså den her grønne leggings, og man fik den til en 50'er. Godt, så kommer vi til nummer 49. Nu skal det nok gå helt galt. Nu kommer det til at sejle helt, så have lidt tålmodighed med mig, piger. Nummer 49 her. Det er den sorte t-shirt, den her med den lille frill på. Og den er helt basic og helt plain, og altså helt lækker i Alma. Vi har den til 60 kroner. Johan, jeg snupper en til dig. I 48. Vi sælger den til 60 kroner. Vi har alle størrelser repræsenteret. Og det er jo sådan en, der bare er god at have basic i sit skab til ungerne. Fordi for det første, så er sort genial, tænker jeg. Det kan man ikke se, når de spilder så meget. Og så kan den jo bare matche ind med alle de her forskellige ting. Vi har i hvert fald et par stykker af dem. Jeg tager en til dig, Pernille Rubin. Snuppet. Og jeg tager en til Rikke Hein. Ja. Jeg tager en til Line Pilegaard. Og hvem har jeg mere? Jeg tager en til Dorte Meier. Og jeg tager en til, hvad hedder hun, Malene. Jeg kan næsten ikke læse min. Og Heidi. Linnet. Jeg tager en til Ulla. Eller 2 tager jeg til dig, Ulla. Jeg kan jo ikke have størrelser på samme måde her, piger. Anne-Sophie, en 104. Snuppet til dig. Johan, 48. Ja. Den har jeg taget, Johan, til dig. Den er snuppet til dig. Godt. Den her 49 tilbage, der har jeg stadig alle størrelser, og den er altså til 60 kroner, hvis det er. Godt, Johan, jeg er med. Jeg snupper en til dig. Ja, den også. Af 49'eren. Der er et barnebarn, der bliver glad, var Johan. Sådan som bedstemor, hun shopper til den. Nummer 50 her, det er den lille hoodie. Det er faktisk en af dem styles, hvor både min søn har den, og min datter har den. Fordi den er altså lidt unisex, den kan begge dele. Og de elsker den begge to. Du skal skrive nummer 50, og du får den til 100 kroner. Jeg har 86,92, jeg har 122,128, og så har jeg 146,152. Jeg synes ikke, det er verdens største. Altså i hvert fald specielt til min søn, der er vi gået et nummer op, sådan at der er lidt mere plads i den til ham. Så det kommer til at sidde helt til på ham. 86,92, 122,128, 146,152, 100 kroner, og du skriver nummer 50. Jeg har også lidt tilbage af den her, som jeg synes er helt fantastisk. Den er også i sådan lidt tykkere kvalitet, Sweat Melissa, og den er bare lækker at have, og man kan sagtens stadigvæk have den inde under flyverdragten og det hele, selvom den er lidt mere pyntet end bare en t-shirt, der går lige op og ned. 86,92, 122, 128, 134, 140, 146, 152, 75 kroner i aften. Du skriver nummer 51, hvis en af ungerne skal have sådan en. Jeps, husk at trykke på hjerterne, når I keder jer, piger. Det er I altid velkommen til. Jonna, jeg snupper den store til dig. Den er snuppet, og Pernille Rubin. En 52, du har ikke... Ja, godt, jeg er med igen. Jeg skulle sige, du har ikke set den. Den er snuppet til dig. Og 51 til Diana. Den er væk i 86,92. Du må lige melde tilbage, om jeg stadig skal tage den anden størrelse. 51 i 100. Den tager jeg til dig, Heidi Linnet. Ja, og hvad sagde vi mere? Så sagde vi, Line Pilegaard snupper den anden.
Ja, tak. Og det var 51 og det hele. Ja, så er der Rikke Dalgaard, den er væk. Dorte Meyer, 110-116, den er væk. Jeg kan klare en 124, eller 134, Michelle Bak. Vil du så have den, når du kun kan få den ene? Den næste er væk. Diana de Boer, den er væk allerede. Og Stine Duber, og du vil gerne have 92, 104, den er der ikke. I 51, og de er væk, begge størrelser. Altså de her størrelser, det er fandme godt, at jeg ikke skal stå og nævne dem hver gang, når jeg har kørt almindeligt tøj, fordi det synes jeg godt nok, det er lidt op ad bakke. Jeg snubler helt i jorden. Dorte Meyer, jeg er ikke med på, du skriver 122, 128 allerøverst. Hvorhenne? Det kigger jeg ikke lige. Ja, på min skærm var du der ikke. Så den er altså taget. Nå, her nummer 52, det er de her cardigans i det her lækre kvalitet, ligesom det jeg står i. De koster 200 kroner. Jeg har alle størrelser repræsenteret. Du skal skrive 52, hvis du skal have den army-grønne tynde her. Dem Agnes, det er virkelig også nogle af hendes favoritter, fordi de er så lækre, tynde og bløde. Og ellers, hvis du skal have den sorte, så skriver du nummer 53. Så 52 for den grønne, det er den der rigtig fine grønne. Den ser grå ud, den er grøn. Rigtig fine grønne og lækre bløde, og så er der den her 53'er klassikeren i sort. Og altså alle størrelser er repræsenteret, de koster 200 kroner. Jeg har ikke så mange af hver størrelse, men de er her i hvert fald, fordi de har været lidt populære. Men det er også nogle, man altid kan bruge i sin garderobe, både barn som voksen. Claus, jeg har nok ikke kunne se dig. Jeg glemmer ikke nogen. Det er, hvis de er udsolgt, så nævner jeg ikke nogen. Så er de altså udsolgt. Jeg har ikke så meget af hver. Og det er min skærm, der tæller, så det er den rækkefølge, I kommer på der. Og man står altid først på sin egen skærm. Størrelserne i det der, det er ok. Det synes faktisk, det er lidt til den store side. Den Agnes har fået er i hvert fald for stor til hende. Så det er sådan lidt til den store side, Pernille. Der skal du ikke tage den for stor. Godt. Så kommer der lidt tilbud igen, så vi skal være hurtige nu. Nu giver vi op her. 54'eren. Det er den lille, den vender forkert, men det er igen den her lille Alma-buks, bare i den army-grønne. Jeg har 86,92, og jeg har 134 til 140, og den koster 75 kroner. Og du skal skrive nummer 54, så er der 2 par i den, der hedder 86,92, og der er et enkelt par i 134-140. Så der er lige en, der kan være hurtig her, eller nogen, der kan være hurtig. På nummer... Jeg tager en til dig, Pernille Rubin. Ja. På nummer 55 her, var der ingen, der skulle have bukserne. Den passer jo perfekt sammen med her. Der har jeg lige 2 tilbage af den her lille bluse. Jeanette Aagaard snupper en. Jeg bliver lidt afbrudt ind imellem her, men det må I lige leve med. 54 er en Sofie. Snuppe til dig. Så er den altså kun buksen er tilbage 134-140. På den her 55'er, der har jeg 86,92 og 98,104 til 60 kroner. Der skal du skrive nummer 55, hvis du gerne vil snuppe den. Jeg kigger lige her, om jeg har det hele med. Vinnie Lodberg, hun snupper lige den der. Og jeg kan se, at jeg har sagt forkert, så jeg har faktisk nummer 54 her. Den er i den, der hedder 122-128 tilbage. Så skal du skrive nummer 54, hvis du gerne vil snuppe den. Og altså 55'eren her, 86,92 og 98,104. Der skal du skrive nummer 55, den koster 60 kroner, den er mega sød. Har lige den her lille frill halløj igen, nede for neden. Jeanette Aagaard, den snupper du også. Ja, den er taget til dig. Og Camilla Linde, 41. Der skal jeg lige tilbage. Og finde den. En 41 i 122. Den er snuppet til dig.
Jeg kigger med her. Jonna, du vil gerne snuppe nummer 54. Jeps. Og Camilla Linde, den var væk, inden du nåede at gøre noget. Ingen på den der lille, søde bluse der. Den var der ikke nogen, der var på, udover Jeanette. Der er lige en 98, 104 tilbage på 55 og 60 kroner. Den er også i ensfarvet her på nummer 56. Der har jeg 86, 92, 110, 116, 134, 140, 60 kroner for den i den her, armigrønne farve i stedet for. 86, 92, 110, 116, 134, 140 og 60 kroner. Og du skal skrive nummer 56. Rikke Hein er hurtig. Snuppe til dig, Rikke. Fik jeg 54? Nej, det gjorde du ikke, Camilla. Den var altså væk. Winnie Lodberg. Jeg har snuppet en til dig. Og Bitten, hun tager lige den sidste i 55. En fedt Bitten. Fordi så får vi altså lige... så får vi lige ryddet op der. Maria Kjærsgaard. Snuppe til dig. Diana de Boer. Du vil gerne have 56'eren. Det er der lige, Diana. Endelig lykkedes det her. Så er den altså lige tilbage. Den her lille bluse på 56'eren, den er tilbage i 86,92. Hvis der skulle være nogen, der lige ville snuppe den. Så kommer der endelig en kjole her. På nummer 57 har jeg den ensfarvede army-kjole til 75 kroner. 86, 92, 122, 128, 134, 140. That's it. 75 kroner. Buks i 54, 140. Den er væk. Maria, desværre. Den er udsolgt. 57'eren her. Yes, der var Michelle klar. Hun skal have en 86. Ja. Og en... Jeg har taget 2 stykker til dig, Michelle. Hvad sagde vi mere? Så siger vi Mathilde. Hun vil gerne have en, som ikke er der. Den findes ikke i den størrelse. Mathilde og Camilla Linde. Jeg snupper en til dig. Der var du først, Camilla. Ulla. Snupper en til dig. Så har jeg lige en enkelt tilbage i 134. 100, og den ryger der. Den fik Lone Korsgaard. Piger, det her ark, det fik vi lige udsolgt det hele af. I er geniale. Pissegodt. Vi tager nummer 58. Der har jeg en enkelt tilbage, og det er den, der er lige her. Det er en 86,92, og den får man til 75 kroner. Hvem er på? Det er ikke en dragt, det er en kjole, jeg har på. Den koster 300 kroner, og den ligger for small, medium, large, XL. Og der skal du skrive nummer 30, hvis du vil have min farve. Yes, den her sidste 58'er, 86, den tog Ulla. Du var hurtig, Ulla. Jeps. Så er den lille buks her med lommen i. Altså igen den her Alma Pant. Den kan du få til 60 kroner. 86, 92, 98, 104. Det er det, jeg har tilbage, så derfor er den mega, mega billig. 86, 92, 98, 104. 60 kroner, og du skal skrive nummer 59, hvis du skal snuppe i den. Jeg kan sgu ikke huske, helt ærligt, piger, I skriver julesæt. Jeg mener altså, jeg har bestilt det. Jeg skal lige tjekke op på det i morgen, det er jeg næsten sikker på, jeg har. Men jeg bliver sgu helt i tvivl, om jeg har det, så jeg vil ikke lige stå og love noget. Jeg tjekker lige op på det, når jeg bestiller leggings. Ulla Palmbæk. Den er snuppet til dig, så er den altså tilbage i 9804, den her lille buks. Maria Kjærsgaard, min kjole, den skriver jeg op til dig i en small. Jeps. Er der andre, der er på den lille buks? Vi var lige så godt i gang med, at det hele tiden blev ryddet. Det synes jeg godt, vi kunne blive ved med. Nummer 59 her, 98, 164 kroner for de her bukser.
Og den passer jo perfekt sammen med nummer 60 her, hvor det er den lille bluse uden nogen dække der, hvor den bare kører i den her Alma LS bluse. Der skal du give en 50'er. Jeg har alle størrelser repræsenteret. Nej, det passer ikke. Jeg mangler den, der hedder 122, men ellers så har jeg alle størrelser på nummer 60, 86, 92, 98, 104, 110, 116, 134, 140 og 146, 152. Rikke har en snupper ind. Til 50 kroner. Og Mathilde. Snuppet. Og hvem har jeg mere? Så har jeg Jonna. Snuppet til dig, Jonna. Anne Mette Ø. Ja, den har jeg taget, Anne Mette. 60, du skal have en af hver. Det er der ikke. Igen er der det ikke, Diana. Der er i 86, 92, men jeg har ikke den, der hedder 110, 116. Ida Bauer Brun. Den er også udsolgt. Den, du beder om, Winnie, den har jeg. Snuppet til dig. Godt, så skal vi lige se, hvad jeg kan klare. Anne-Sophie, jeg kan klare en til dig. Den er snuppet. Jeg kan ikke klare din, Heidi Hansen. Claus Christiansen, en 98. Jeg har den i 98, jeg har den. Det er det. Jeg har den kun i 98 tilbage. Skriv lige, hvis du vil have den. Malene Vinter, den er væk. Claus, den er væk i 140, 60'eren. Og Pernille Rubin vil godt have en. Den snupper jeg til dig. Jeg er ked af det, venner. Det går altså lidt hurtigt her med størrelserne. Jeg siger lige, hvad der er tilbage. Jeg har den i 86, 92, og jeg har 3 tilbage i 98, 104 på den her nummer 60 til en 50'er. Så det er der, I skal byde ind, hvis I skal snuppe den. Resten, det er væk, desværre. Jeg har den lille kjole her på nummer 61, som også er den her lækre Alma-kvalitet. Der er 86, 92, der er 98, 104, og der er 110, 116. Der er lige 2 af hver. 75 kroner, og du skriver nummer 61. Den her lille, den er vanvittig fin til de fleste. 86, 92, 98, 104 og 110, 116. En af hver. Claus, du skriver ja tak. Jeg går ud fra det til 60'eren. Der har jeg noteret dig, Claus, i hvert fald. Og så må du lige sige til igen, så bliver jeg bare lige slettet. 59 lille buks. Jeg tager en til dig, Mathilde. Og jeg skal lige se, hvad I ellers skriver. Så skriver Diana, at du vil godt have den, der hedder 8692. Den er taget til dig. Og Anne Mette, du vil godt have den her kjole. Den er snuppet til dig, Anne Mette. Rikke Hein vil gerne have en. Snuppet til dig, Rikke Hein. Og Ulla, du vil gerne både have den ene og den anden. Det har jeg ikke. Jeg har kun den lille størrelse, Anne-Sophie. Jeg kan godt se, det er lidt frustrerende. Man skal være lidt hurtig. Rikke, jeg har taget din, ikke? Lone, hvad svarer det til? Der er vi ude. Men altså, min niece på 7 bruger 134-140. Har du flere i 56? Det tror jeg ikke, Dorte. Jo, jeg har en 86-92 i nummer 56. Godt, den her har jeg tilbage i 86-92. Jeg har den i 98-104, og du skal skrive nummer 61. Godt, Ulla, lad være nu. Jeg har heller ikke noteret dig. Godt, så er vi faktisk igennem det. Jeg har lige sidst, men ikke mindst, der har jeg lige et godt tilbud til de voksne. Og det er det her, Alma-sæt med flis. Jeg har faktisk brugt i mit sidst, eller siden det kom. Det er så lækkert. Der er flis på indersiden, så det er den lækre, bløde Alma-kvalitet på udensiden. Men så har de lige fået lidt flis, så det er blevet rigtig hyggeligt og lækkert at rende i. Det er det jo i forvejen, men nu er det bare et eller andet... endnu mere lækker. Lækkerheden har lige fået et nyk op af. Jeg har lavet en sætpris på det, der hedder 300 kroner i aften, og det er altså kun i aften. Normalt vil du skulle give 400 kroner for det, for hele sættet. Men du kan altså få det her sæt i aften til 300 kroner.
Jeg har extra small et enkelt sæt. Jeg har small medium i et enkelt sæt. Så har jeg en hel masse medium large. Jeg har lidt i large extra large. Og jeg har et enkelt i extra large. Og du skal skrive nummer 62. Så kan du få et sæt i, i Alma-serien med flis til 300 kroner. Mathilde, du skriver, du vil godt have et sæt. Og det kommer altså tilbage til normal pris i morgen igen. Det er kun lige i aften, at man får lov at få det til den her pris. Rikke Hein. Snuppet et sæt til dig også. Og Claus, du skriver, du vil gerne have den der 61, og den tager jeg til dig. Ja, tak. Anne Mette, du skal nok bare have den, der hedder small medium, kunne jeg forestille. Eller, jo, det tænker jeg, du vil. Jeg skriver dig på til den. Og Johan. Du noterede også, Johan. Hvordan er det i størrelsen? Det er fint i størrelsen. Maria Kærsgaard. Så er vi ved at have udsolgt snart, piger. Christina Mejland. Snuppet til dig. Har du set min besked fra i går? Nej, jeg kommer til dem. Anne-Sophie, en medium large. Yes, jeg har tilbage large extra large og medium large til det her sæt på 62'eren. Anne-Sophie, du skrev medium large på 61'eren. Jeg går ud fra, at det er 62'eren, du mener. Ja, det har du lige rettet. Godt. Stine Duborg, du får også et sæt. Så er der udsolgt på large extra large. Jeg har det tilbage i medium large, det her sæt. Der er kun i aften, hvor du får et sæt for 300 kroner. Du skal skrive nummer 62, hvis du skal snuppe det. Yes, vil I have et ræs? Fordi nu er vi igennem det. Hvis det er sådan, at man har købt noget, så sender man mig en besked. Også selvom man købte det i går, så sender man en besked igen, så hopper I faktisk foran i køen. Men bare gør det igen så, fordi jeg pakker herefter. Og fortvivl ej, hvis du er gået i seng, så svarer du bare i morgen. Men skriv gerne, om du vil have leveret, om hvor det skal leveres hen, og om du vil have sendt. Og hvis du skal have sendt, så sender du lige din adresse. Fordi så gør jeg pakken klar det hele, og så det eneste, du skal gøre, det er, at du skal betale og sende kvittering af den. Så får vi pakken ekspederet i aften, så den kommer afsted hurtigst muligt. Line Pilegaard, jeg snupper lige et sæt til dig også. Jeps. Jeg viser lige et ræs. Pernille, det har jeg. Jeg skal nok lige notere den til dig. Det var nummer 33, og du skal have den i 9804. Det snupper jeg lige til dig. Jeps. Godt, vi kører det igennem. Nummer, 28 var kjolen, jeg stod i går. 300 kroner, og jeg har den kun tilbage i medium. Nummer 29, det var, den her udgave af den, hvor den er blå i stedet for. Small, medium, large og XL er den tilbage i. Min kjole på nummer 30, small, medium, large og XL er den tilbage i. Så er der den her, som hedder nummer 31. Der har jeg lige en enkelt tilbage på 46,52, som er den her bluse. Og det er altså en 46, 142, eller en 146, 152. Og jeg har også en 98, 104. Jeg har en 98, 104 i den, og jeg har en i 146, 152. Den koster 75 kroner af den her lidt tykkere kvalitet. På nummer 32, der har jeg kjolen, og den har jeg tilbage i 98, 104. Jeg har den i 86, 92, 98, 104. Og så har jeg den, der hedder 122, 128, og den er til 100 kroner i aften. 33'eren er leggingsen. Alle størrelser er repræsenteret. Jeg har det hele. Den koster 150 kroner. Så er der 35'eren her, som hænger forkert, eller hvad? Men de hedder det jo det samme. Ej. Som jo passer til, jeg skal have 34'eren først sgu. 34'eren, som jo passer til kjolerne, de er tilbage i alle størrelser. De koster 170 kroner stykket. Og jeg skal lige se, hvad I skriver nu. Nu skriver I noget på 32'eren. Det bliver rigtig dejligt forvirrende, det her. 132, Camilla Linde.
Ja, tak. Der kommer meget nu. 33'eren Rikke Hein. Snuppe til dig, Rikke. Og Karen Gram, en 32'er, en 33'er. I 122. Ja. Det tager jeg til dig, Karen. Snuppet. Debbie Mathiasen, en 32'er. Ja. I 98. Ja, den er snuppet til dig. Og Claus Christiansen, en 32'er i 122. Jeg kigger lige om den. Det har jeg lige, Claus. Den er snuppet til dig, Claus. Jeg skal tilbage så. 31'eren. Den er tilbage i 9804, og den er tilbage i 146-152, Winnie. Den der levebluse. Og var til 75 kroner. 134'eren, det var den stribede. 135'eren, det er den her til 170. Og sidst, men ikke mindst, min udgave på 36'eren, og som jo også er der i alle størrelsen. Er det ikke dobbeltstørrelse, hvis jeg gerne vil bytte nummer? Jo, det er dobbeltstørrelser. Den hedder 9804. Så du har fået en 100, eller fået den i rigtig størrelse, Debbie. Godt. 38'eren. Jamen, de hænger der i helt forkert rækkefølge. 37'eren, hvis du skal have den i den lille lyseblone, som koster, 150 kroner. 38'eren, hvis du skal have den i min udgave. Og 39'eren, hvis du skal have den med det blå i. Og de er altså repræsenteret i alle, størrelser igen. Yes. Så har vi nummer 40, som er den lille buks her. Den er vist udsolgt. Yes, den behøver jeg ikke stå og vise. Vi har nummer 41. Den er i alle størrelser, og den koster, 170 kroner. Nummer 42, som er den udgaven jeg står i, også i alle størrelser. Samme pris, 170 kroner, og det samme på nummer 43 her, som jo også er i alle størrelser og samme pris. Så er der bluserne, hvis man gerne vil have dem i voksen størrelse, og der er alle farver 44, 44, 45 og 46, og de er i alle størrelser, og de koster 200 kroner. Yes, på nummer 47 her, nu kører jeg altså igennem, piger. I bliver ved med at spørge til en masse, og drenge. Men nu kører jeg den altså lige lidt igennem, fordi ellers så bliver vi ved med, og så kommer vi ikke rigtig videre. Så det er altså ikke for at være arrogant. Så må I lige se den igen, hvis det er sådan, at I tænker, at der er noget, I mangler. Fordi nu er jeg i gang med at køre ræset, så jeg siger lige alle størrelser. Godt, den her er udsolgt. Jeg har 48'eren her tilbage i 134, 140, 50 kroner. Det er leggingsen 134, 140. Og tilbage i de to størrelser til 50 kroner. Du skriver nummer 48. Og nu har jeg rod i papirerne, så nu bliver det kraftedeme interessant her. 49. Yes, den har jeg tilbage i 86, 92. Jeg har den i 98, 104. Jeg har den tilbage i 110, 116. Jeg har den tilbage i 122, 128. Jeg har den i 134, 140. Og et enkelt tilbage i 146, 152. Koster 60 kroner af den her lille fine basis t-shirt fra, i Alma-serien, var det jeg ville sige. Mega, mega fint. Og der kommer en bestilling på en 48 her. Lone Korsgaard. Den er snuppet til dig. Hvad siger vi mere? Diana de Boer. Du snupper 49'eren. Og du skal have den i 110, ikke? Og nu begynder jeg at kunne din størrelse. Ja, tak. Og Winnie, du vil gerne bede om den i... Yes. Det er, i hvert fald hjernegymnastik, det her, piger. Hold nu kæft, der er meget at holde styr på.
Pernille Rubin. Du får en der også. Yes. Du er fremtidssikre, Pernille, kan jeg se. Så. Yes, de næste styles, de er udsolgt. Vi skal hen til 59'eren, før vi har noget igen. Og det er den her lille boks, og den har jeg tilbage til 60 kroner i 9804. Jeg har også her på nummer 60, der har jeg også 9804, så der er faktisk en, der kan få et sæt. Den koster en 50'er, så man får så et sæt her til sine børn til 110 kroner. Det er sgu billigt. Hvis man lige er en 9804, selvfølgelig. Godt, så er der 61'eren, den er tilbage i 86,92. Og den kan man få lov at købe til 75 kroner, den her lille kjole. Og sidst men ikke mindst, så har jeg lige 3 sæt tilbage medium large til den her unikke pris i aften af 300 kroner for Alma-sættet med flis i. Det var det, piger. Skriv, og drenge, skriv, hvis det er sådan, at der er noget, der er spørgsmål til, og ellers så send en besked, hvis I har fået go på, at I har købt det, så får vi det pakket. Du vil gerne have sættet, Debbie. Det snupper jeg lige til dig. Det var det sæt, der hed nummer 59 og 60. Fedt. Den er snuppet til dig. Yes, og Christina Søgaard, du vil også godt have en nummer 60. Det har jeg taget til dig nu. Det er den, der hedder 9804. Det håber jeg, det er korrekt. Ellers så skrives vi lige ved. Tak for i aften, piger. En lille, kort, hyggelig, hurtig live med alt det her. Og med stridthår og det hele. Og det var pisse hyggeligt. Og skriv, hvis det er sådan, at der er noget, jeg kan hjælpe med, ikke? Jeg går i gang med at pakke lige om... Nu går det helt amok. Lige om lidt. Vi ses.